Hej. Står du lige der? Velkommen til min video, eller min kanal med animationer. Animations.dk.net. Hjemmesiden er ikke op endnu, men det kommer op. Det er lige meget nu. Som I nok kan se, så har jeg lavet en video. Det var for at se, hvordan det her program virkede. Det virkede fint, synes jeg i hvert fald. Eller virker fint, synes jeg i hvert fald. Som I kan se nede i venstre hjørne, står der Moviso, som jeg bruger. Det er meget brugervenligt, men nok om det er ikke det, vi skal snakke om. Jeg vil lave en masse animationer, og jeg håber, at I kommer til at kunne lide dem. Følg med mig i mit eventyr. Det her, det er så vores loppemarked. Eller bare marked, som man også godt kan sige. Men der er ingen her lige nu. Så her kommer vi igen senere. Nu kan vi se ind til mit hus. Eller, nej ikke nu, jeg viser jer ud i byen. Så kan vi snakke med en politimand derude. Se hvad han siger. Hej her betjent. I dag så filmer jeg, fordi du ved jo godt, jeg laver alle de der animationer. I dag så skal jeg snakke med dig, fordi jeg viser folk rundt. Også her i byen nu. Så jeg skal snakke med dig om lidt af hvert. Jamen okay, du kan bare spørge mig om næsten hvilken som helst. Bare det ikke har noget med det der med, at jeg har tavshedspligt at gøre. Det er det ikke, bare roligt. Det første jeg gerne vil spørge om, det er, hvordan er det at være politimand? Er det sjovt? Ja, det er da meget sjovt. Det ved at fange forbrydere og stå her som færdselspolitiet og holde øje med, om biler de kører rigtigt, men der kommer bare ikke særlig mange biler her for tiden, synes jeg ikke. Det gør der heller ikke, det er derfor jeg egentlig bor her, fordi jeg kan bedst lide fred. Hey, se derhen, der kommer en bil. Hvad? Hvor? Nå, der. Det er altid godt at se film. Jeg har en stumfilm her. I kan prøve at se med. Den er faktisk ret god, men også lidt dyster. Hahaha. Der troede jeg lige var. Ej okay. Jeg ved godt, det ikke var særlig sødt at sige, det er en stumfilm. Men ja, det her det er altså salen, musiklokalet. Det er herinde, folk spiller musik. Vi kan gå ind i rummet ved siden af, fordi jeg må ikke være herinde, og der kommer snart et band her og spiller. Så lad os gå ind i rummet ved siden af. Jeg er ked af det, men jeg blev opdaget for at have snedt mig ind. Det var åbenbart så ulovligt, at man skulle i fængsel af det. Så nu står jeg her i fængslet og skal være her i nogle dage. Desværre, undskyld. Okay, lad os bare gå ned til cellen nu, fordi jeg er klar til at sidde i fængsel i de der 3-4 dage. Open gate 12!